Lad en pensioneret håndværker eller handyman klare dine små reparationer, mindre håndværksopgaver eller havearbejde. Alt det, du ikke selv kan klare, ikke har tid eller tidligere ikke havde råd til. Intet er for småt, hverken derhjemme eller i din virksomhed. Bedse-kompagniet har en bred og kompetent stab. Den rigtige bedse er lige i nærheden og klar til din opgave. Besøg bedsekompagniet.dk og beskriv opgaven for os. Så får du besøg af en, der elsker at give ud af det, som han er god til. En tagrende, der skal renses. En hane, der drypper. En fuge, der skal skiftes. Eller en hæk, der trænger. Du er pensioneret håndværker, handyman, havemand, og har du lyst til at løse små opgaver i private hjem og hos virksomheder? Hej, Mogens fra Bedse-kompagniet. Bedse-kompagniet søger medarbejdere. Hos os får du både arbejdskammerater og en ekstra indtægt. Du bestemmer selv, hvor tit du vil arbejde, og du kan altid sige nej tak til en opgave. Vil du være en del af Danmarks måske mest rutinerede kompagni, så gå ind på bedsekompagniet.dk og meld dig til. Din by har brug for dig.